I dag jeg skal jeg spille et nyt spil, og det hedder Type Tycoon. Det er basically en, øhm, en simulator af YouTube, bare hvor det er sådan lidt nemmere at få subscribers og views. Og så er det øhm, baseret, altså så hvis, du, hvis jeg nu gør tager gaming-videoer, så kan det være, at jeg ikke får lige så meget succes, hvis jeg tager laver vlogs-videoer og sådan noget. Det er meget spændende. Jeg har set meget, meget, meget lidt øh, hvad spillet handler om. Så det bliver meget, meget spændende at prøve det her. Hvis grafikken er lidt dårlig, så er det fordi, at jeg ikke kan få det i fuld skærm. Nu vil vi lige se, hvordan den første episode bliver, og så må jeg lige prøve at se, om jeg kan fikse det. Jeg kan nemlig ikke sætte det i fuld skærm, og det er sådan lidt problematisk. Men den siger, at vi skal trykke mellemrum for at starte. Det gør vi så. Yes. Så kan vi lige uh, lidt credit her. Ja, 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 det er mega smukt. Og der vil være link ned i beskrivelsen til, hvor I kan downloade det. Altså, altså hvor I kan downloade spillet og sådan noget. Det kommer i en zip-fil. Så skal I bare udpakke den zip-fil. Og så bliver det til en EXE. Det, det er meget simpelt. Så nyt spil. Skal vi prøve. Hej. Godt at se dig. Velkommen til verdenen af 20 Tycoon. Mit navn er Bajana Og folk kalder mig 20 øhm, Professor. Øh, jeg vil guide dig igennem den her Perfekte verden. Og så bla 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 bla. Og, for, så, og nogle people synes det er sjovt. Og andre synes det bruger det til at lave penge. Mig selv. Jeg studerer øh, Tube Tycoon som en profession. Eller jeg ved ikke lige hvordan man skal oversætte profession. Og så. Øhm, og så din legende. Din egen legende er ved at udfolde sig. Og så. Øh, og så let's go. Det er fint. Sign up. Så nu skal vi lave en, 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 uh, Tube Tycoon-kanal. Øh. Lol, Kæk. jeg What the fuck. Kan jeg Nå, jeg skal bare skrive. Okay, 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 okay. Så, øhm, skal vi... Jeg hedder bare Jeg er en dreng, og så siger jeg, hvilket logo skal vi have? Det skal i hvert fald have den der som farve. Hvilket logo? Skal vi prøve at tage en gaming kanal? Vi tager en gaming kanal, så tager vi den der. Sign up! Okay, jeg har ikke set så meget af det her, men det er vist, når man skal klikke derop. Ja, wow, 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 wow. Den tager, kan vi ikke? Den tager vi lige igen. Office, okay. Så Carrier eller hvad fuck det hedder. Og man kan også oh. Okay, man kan spille basic spil. Og man kan lave vlogs. Lol. Okay, øhm, skal vi prøve at tage basic games? Bare lige fordi, at min kanal er en gaming kanal. Sådan. Så har vi købt den. Hvad kan vi så? Gå tilbage til Office. Og så kan vi record a game. Okay, hvad kan vi så? Floppy Bird. Wow, der er godt nok mange spil. Okay. Øhm. Um. Ej, er der ikke Cisco? <laughs> Eller Minecraft? Øh. Uh. Mm. Pikamon. Lol. Øh, skal vi have en GTA? Øh, hvad skal vi tage? Hvilket spil skal vi tage? Øhm, skal vi prøve uh, Angry Penguins? <laughs> Eller som <laughs> Angry Birds? Okay, så skal vi lige en film. Så har vi lige den. Ah, nu, no. vi korter vi. Bla Så øh, redigerer vi den, og så får den views. Eller hvad? Er det views, det der? Øh. Er det views, det der? Det tror jeg, det er. Det må det være. Det må det være. Okay, så har jeg fået en ny mail. Oh, det gider vi ikke læse, det der, Det er lige meget. Okay. Vi skal vi så? Så recorder vi sgu da en til. Bang. Vi recorder en til. Og det går bare strygende i Angry Birds. Og nu, øh, nu gør jeg lidt mere ud af den. Nu redigerer jeg den lidt mere. Og oh, vi får bare views. Viewsene, de vælter bare ind. De vælter bare ind. Hvad er det der? Er det en subs, eller hvad? Ja, de tror at det, det der røde der, det er subs. Det er to videoer, og det der, det er dag 1. Er det ikke det? Jo, jeg tror, det er dag 1, og så er det de penge, jeg har. Så det er vist noget med, at man også kan tjene penge på et spillet. Åh, oh, vi har fået en, kom en kommentar. Tak for lort. Og oh, lol. <laughs> Your video sucks. Get a life. <laughs> lol. Nå. No. Jeg glæder at køre på ham. Jeg bliver bare ved med Angry Penguins. Og det er allerede episode 3. Og vi redigerer, og vi redigerer. Og bla bla, bla, bla bla. Og ja, vi hygger os. Der er en der ser det. 2 3 4 5 Øh. Hvad skal man der gøre så mange, der gider vores video med? Jeg får 8 subscribers alligevel. Lol. Det er så de 8 lige har subscribet. Nå. Skal vi prøve at lave en ny serie, hvad det der? Er? Okay. Så prøver vi lige at record den sidste episode, og den bliver bare den bliver bare laget op, fordi så kommer der ikke flere videoer med det. Det bare være mig griner. Ja, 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 ja. Det er mega fedt. Okay. Nice. Okay, så skal vi record et nyt, et nyt spil. Jeg kan, kan, jeg stadig spille... Øhm... jeg kan stadig spille Angry Penguins øhm... Øh, hvad skal vi spille? Ice Tower? Jeg ved ikke, hvad det er. Prøv bare Ice Tower. Fordi... Var. Kan jeg ikke gøre det? You lack energy. Nå, så prøver vi den der. Hvad skal jeg? Hov, oh, nu kommer vi til at åbne en side. Loll. Hvad skal jeg? Øhm um, altså. Øh, hvad sker der? Må jeg godt til mere i dag, eller hvad? Nå, okay. Lol. <laughs> Nå, man skal jo bare kigge der, eller hvad? Ja, det skal man. Okay, nu forstår jeg det. Nu forstår jeg. Altså, hvis det... Jeg tror, man kan... Det ved jeg ikke. Kan man i hvert fald, det der. Nu, nu er den ude. Og den, og den bliver... Nu, øh, nu, øh, nu må vi lige se, hvordan første episode af Ice Tower... Der er ikke nogen, der skriver kommentarer. Hej. Så. Øh, ja, ja, ja. Her spiller vi Ice Tower. Så nåede vi ikke med på den her episode. Nu skal jeg lige til at redigere den her video. Blablabla. Så lægger jeg den ud. Og nu må vi se, hvor mange, der kommer ind og kigger. Men igen, hvis grafikken er lidt dårlig, så er det fordi, at jeg ikke kan få den i fuld skærm. Det er simpelthen derfor. Og jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det, fordi jeg ved ikke lige, hvordan det gør. Men det kan jeg jo finde ud af. Ja, yeah, jeg, vil prøve en bok. Jeg kan ikke få det i fuld skærm. Men jeg ved egentlig ikke. Altså, øhm, vi har 46 subscribers. Det er faktisk okay. Det må jeg sige. Det er okay. Det er rigtig godt. Ja, nu gider de ikke se mere ice tower. Typisk. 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 Nå, vi bliver bare ved med den serie der, er, fordi det, det er sgu godt. Øhm. Vi kan også prøve at udforske og lave et eller andet, et eller andet, et eller andet dårligt. kage. Browse library. Åh, oh, lol. Øh. Okay, det gider vi ikke lige kigge på. Det er Steam, åbenbart. <laughs> oh shit. Åh, oh, den blev bare totalt buffet med views. Og bedste video ever. Og der er ikke nogen, der kommenterer. Of course, of course. Nå, de synes, det er umiddelbart, det godt, Ice Tower. Nå, så må jeg ikke lægge flere videoer op den dag. Så sover vi. Nej, ikke City. Jeg vil ikke se CD'en. Ja, der. End of day 3. Free. Godt. Sådan der. Så recorder vi et game mere. Fordi vi er bare totalt aktive på vores YouTube-kanal her eller vores Tube Tycoon kanal. Åh.. Og... ej, hallo. I må også altså gerne lige tjekke uh, ind vi på videoen. Ej, men altså, det, det, er egentlig, det er egentlig sjovt nok, det er egentlig godt ladet at spille. For, fordi uh, det, det, giver virkelig en idé om, hvor sådan, altså. Og vi har næsten 100 subscribers, nu er vi næsten op på det tal, jeg har. <lul> Lol. Øhm... Ja, kom så, kom så. Vi skal have nogle views der. Kom så. Om, skal vi ikke sige, at vi laver 10 episoder af den her, og så, øhm, og så laver vi et nyt spil. Kan jeg recorde flere videoer? <laughs> oh, nice. <laughs> Fuck, hvor fedt. Lol, den er to længere tid at optage end den der. Ej, jeg har jeg fået spillet til at fucke? <laughs> det <Day> er om... <laughs> episode 8 kommer før ud i en episode 7. Lol. Okay, så skal vi sove. Sådan. Ja, så skal vi i kort. Okay, hvis jeg ved, at man kan gøre det der nu, så... Kan jeg kun optage 3 spil, ja. Okay, lol. Åh, oh, push, Så skal vi i gang med at redigere. Jeg, er bare, jeg er multitasker totalt. Jeg, jeg, jeg er totalt, jeg er multitasker. Jeg, jeg redigerer tre film på en gang. Eller tre videoer, det er mega nice. Okay. Øhm. Nå, jeg har slet ikke kigget den her. Hvor mange points har vi? Øh, hvor står det henne? Mmm... Øhm... Hvordan kan... Okay, jeg har... Vi har... Skal vi også lave basic vlogs? Nå, øh, vi kan også være, at vi skal øh, starte med at øh, at øh, lave en gaming kanal. Så kan det være, at vi kan lave noget andet på den tidspunkt. Når vi bliver mere kendt herinde på den her. Nu er vi gået over mit subscriber antal. <laughs> øh, skal vi runde den her serie af? Ja. Yeah. Vi gider ikke den serie mere. Nu er vi done med Ice Tower. Yes. Det er bare totalt fedt. Så skal vi lige prøve det her. Nå, okay. Hov. så. Godt. Det er record game. Nu skal vi starte en ny serie. Hov Single player. Det kan jeg ikke, det der vel. Game locked, ja. Det er basic games. Jeg kan faktisk kun spille de her spil her. Og så altså multiplayer. BattleLand World of Peacecraft LOL! Det er efterligning! World of Peacecraft <laughs> Der er jo noget der hedder World of Warcraft GG. <laughs> Nå, no, øhm, skal vi spille Mario? Vi gider ikke spille Mario Hvad vil I gerne spille? Vi spiller, vi spiller sgu Mario. Ah, come on. Godt, så er vi på dag 5. 134 subscribers på 5 dage. Det er med godt klaret. Det må jeg sige. Det må jeg sgu give ham her, der sidder bag skærmen. Godt, record. Bam, så skal vi spille Mario. Mario, så. Hvis det ville hedde det. Okay, øhm. Nu redigerer videoen. Kan vi ikke øh, gå ned og kigge på vores gamle videoer? Kan vi ikke? Ej, come on. Ny meddelelse. Åh, jeg har lige fået 100 subscribers. Det Kan jeg få et partnerskab? Nej, det ved jeg ikke. Nå. Øhm, den der, den, den var okay populær. Den er faktisk meget interesseret. Det de er meget interesseret i det her. Så vi kort om lige en til. Bare lige fordi vi kan. Den bliver ikke så lang den der, eller hvad? Så redigerer vi. Og så udgiver vi den der. Wow, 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 Den kommer under over 100. Shot. Og i Mario. Mario, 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 Mario. Jeg elsker dig, Mario. Mario, du er så god. Hey, tænkte det er lige penge der. Jeg tænker sgu penge. Why are you still on YouTube? You lost a subscriber. Fuck dem. Men jeg tjente 1 dollar for hver video. Det, er det, det, jeg skulle lige med Jeg skulle sgu lige glemme, at de siger dårlige kommentarer. De er bare sådan nogle faggots alle sammen. <laughs> ja, men altså, der folk kan godt lide Mario. Eller Mario. <laughs> øhm, så vi se, om vi kan komme over 166. Kan vi det? Det kunne vi sgu. Det kunne vi sgu. En over. Damn. Stop doing it. Please. The topics you pick are weird. <laughs> Nej. Du er skør. Din lille nokt. Nokt koma. Ej, men seriøst. Jeg sætter penge på det. Og så får det mega mange views. Og jeg får subscribers af det her. Og så, så, så er det dag 7. Det er da meget godt. Øh, der, og så siger vi der, og så siger vi der, og så kører det sgu. Så, øhm, skal vi ikke lige kigge den her? Hey, er det er hver gang jeg sover, jeg får et point. Men skal vi prøve at øhm, købe sådan en her? Så er den, sådan en fin fidus, der er singleplayer. Jo, så købte vi den. Øhm... Okay, så, så kan vi spille single player games, altså nogle øh, spil. Eller nogle federe spil, som ikke er sådan noget Mario der. Er. Så er Mario, du giver, okay. Men kan vi så få et kort game? Ej, kan vi ikke få den der? Jeg har faktisk gerne have to serier i gang. For jeg tjener penge på det der. Men det er ikke sikkert, at jeg kommer til at gøre det på de andre. Nej, <laughs> shit. Jeg får da... Vi får da bare subscribers, mand. First boring. et kommentar. Stop ruining YouTube. Ej, du, I kan jo skrive det samme, Mel. Det er jo bare dumt. Det må næsten have været en tilfældighed. Nå. Så skal vi tage at okay, sove. fik vi så et point der? Nej, okay, det gør vi ikke. Okay, um, skal vi så se at runde den her, øh, vi, den her sæson af, eller den der serie Det kan bare være så sjovt, at de har råbt, yes, din serie er væk. <laughs> det kan bare være mere grineren. Og oh, den får bare en masse views. Det er helt vildt. Får du nogle kommentarer? Nej. Så of course er det den, der har fået flest views.

Cloud Dream. Lol. Oh shit. Um, vi skal spille, vi skal spille Tube Tycoon. Og på det overvej, de siger, at um, der står på deres hjemmeside, at, at din succes kan afhænge af din valg, du tager herinde. Så prøv at overveje, hvis vi bare bliver totalt buffet, eller får mere og meget views, fordi vi spiller deres spil, ind i deres spil. Lol, det lyder lidt mærkeligt. Ja, ja, vi, vi er blevet vi populære. Vi har 211 subscribers, sgu. Thumbs down. Try to use better camera. LOL, LOL, LOL. Bedre kamera. Jeg bruger ikke noget kamera. Jeg bruger et software til at optage mine videoer. Øh. Nå, kan vi sove imens det der? Nå, okay. Kan jeg gøre det nu? Nej. Nu må vi lige vente og se, hvordan det her går. For det kunne være fedt, hvis den fik 186 views igen. Øh, ja, yeah, ja, det er okay, det er okay, det er okay. Så sover vi sgu. Okay, fint. Hvorfor har jeg mistet penge? Hvorfor fil har vi mistet penge? Er det hver gang han sover? Tag den 10? Tager den 9 hver gang vi sover? Fuck! Oh shit! <laughs> altså det, det... jeg, ved, jeg vidste godt at det... At, at, at det, at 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 man skulle bruge nogle penge på YouTube. Eller hvis man gerne ville... Havde software som virkede ordentligt, men altså 10 dollars eller 9 dollars hver gang man sover, det er måske lige rigeligt really. OJ! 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 Hey honey, wait a sec As you know the game is free If you like to To give bigger, I invite Øh, Nå, så jeg ind på deres hjemmeside, nå Øhm, um, det, det var, det var, jeg tror det var noget i en spillet. Did die? It? You record only for money. Det, det ved du ikke noget om. Hvordan kan du vide det? Uh, stop doing it, please. The topic you pick, den har du skrevet før. First, oh, never mind. Copy and paste this message. Or you'll die in seven days. Oh shit, han er lidt aggressiv. Nå, no, men jeg tjente penge på det her sgu. Bam. Hvordan kan man egentlig optage to videoer på samme tid? Altså, det kan du godt, men altså. Ja. Vi har næsten. Vi har fået 235 subscribers på 10 dage. Det, er sgu, det er sgu godt klaret. Eller vi har fået. Nu skal vi lige vente til den der. Vi har fået 255. Og oh, vi har fået en øh, i like your mo movie. Oh, nice. Okay, vi skal bare blive ved med det her. Okay, øhm. Dunk, dunk. Nå, nu har vi ikke mere energi. I dag, for i dag. Nu bliver ved med at sove. Og øhm. Ej, kan man ikke se sin gamle video? Øhm. Nej, vi har slet ikke kigget herinde. Øh, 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 øh. det er lidt det er forvirrende spil egentlig, fordi at der er egentlig ikke så meget at lave, men alligevel er der rigtig meget at lave. Hvis I forstår, øh, hvad jeg mener med det. Nu skal jeg sove. Har jeg minus dollars? What the fuck? Jeg har taget 31 videoer, og så har jeg minus dollars. Øh. Okay, men så optager vi og optager, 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 optager. Og den der, den bliver bare total, den får bare views. Øj, det stiger sgu. Men vi skal have tjent penge på det her jo. Fordi det er jo det er jo vores eneste mål. At tjene penge på det her. Det ved vi alle sammen. Ej. Bad luck. Minus 44 subs, fordi der er en, der ikke kan lide os. fuck. Good, good. Ja. Yeah. Er nu optager vi sgu til. Hvordan får man sådan en slot med der? Kan man... come on. Vi skal have to steder i gang. Øhm. Hvordan går det ned? Green screen. Nå. No. Øhm. Vi skal også have den der. Åh, oh, åh, oh, åh, oh, åh, oh, åh, oh, åh. Oh. Ja, den skal vi have. Den skal vi have. De points der, det skal vi have. Vi skal have det point. De points der. To points med. To points. Det er to points. Godt. Vi skal have to points. Det bliver vi nødt til. Fordi at, så kan vi have tre serier i gang. Men jeg troede egentlig, jeg har jo ikke set så meget om spillet her, så jeg tror egentlig, at man selv kunne at titler og sådan noget. Det kan man åbenbart ikke. Det håber jeg faktisk lidt, de er der i fremtiden. Skal vi afslutte den her? Den her, vi afslutter den her. Nå, nu kan vi ikke. Og nu får vi endnu mere minus. Yay! Okay, øh, vi øh, afslutter simpelthen den her serie. Vi har ikke lyst til at spille. 20 kun mere. Altså. ind i spillet. Er ja, ikke. Um, så håber at vi får en masse subscribers. Fordi at vi afslutter den serie. Og så. Øh, får vi en masse views. Og så bliver det bare. Helt perfekt. Og alt muligt. Det er sgu. fede. Så skal vi prøve at lave en ny serie her. Øhm. Um, det er jo noget med at. De her, de koster penge at købe, jo. Og hvad er det, vi har? Vi, vi har det modsatte af penge. Kan man ikke låne penge? Nå, men så skal vi så tage... Hej. Game recorded. Kan jeg ikke? Ej. Vi bliver nødt til at tage Angry Penguins igen. Åh <laughs> oh, shot! Da jeg om, prøv på det der tal der. Det der er i sygt. Kommer vi, kan vi nå at komme op på 500? Næsten! Bad luck! What? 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 Why was it? I love you so much. Ha? Huh? Yay! Yeah, vi har fået en, som rigtig kan lide os. Tak. Space Octopus ni, 94. Oh my god, det oh my god. Øh, uh, det her, det er, Det der, det er jo mega fedt det, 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 er jo lige det, vi har ventet på. 447. Nej, 87. Nå, det kan være, det er fordi, at, uh, at vi startede serien op igen. Hæv. Øh, uh, skal vi se, om der kan komme nogle points? Nej, no, der er der ikke. Yeah. Skal jeg lige... Vi bliver bare ved med det der, fordi det kører sgu. Vi skal op på... Over det der. Så bliver jeg glad. Så bliver jeg rigtig glad. Okay, vi gider ikke redigere så meget, eller Så den kommer bare op. Åh, oh, vi har slet ikke læst dem der. What was that? Okay, det... Ja. Yeah. Over fem kommentarer. Oh shit, seks kommentarer. I hate the intro. Did he die? It? I like your hairy ting Emo her. The video quality is terrible. Kan jeg ikke gå ned? Hov, oh, nu kommer jeg til at klikke på den igen. Kan jeg gå ned? Kan jeg gå ned og så kigge her? Jeg kan ikke trolle. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke gå ned og se den sidste kommentar. Det er lidt ærgerligt. Nå, oh, nu skal vi rippe, så får vi 10. 13! Giver dem mig nu 13! Ej, for helvede. Jeg vil lige komme op på banen med den der video. Der gav os 3 dollars. 3 freaking dollars for en video! Det var mega epic. Okay, 2! 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Vi nærmer os den der. Men øh, der bliver, Det er også ved at være etten øh, på den her... Øh, for den første episode af den her øh, yeah. serie Tube Tycoon ja. Skal vi lige prøve at se Om vi kan få Bad luck. Tak for lort øh, Skal vi lige prøve at se om vi kan få den her Og så kan vi begynde at starte øh, 1853 serie næste gang Det kunne vi godt Åh <laughs> oh, lol Lol skal vi prøve en til? Vi prøver sgu da en til. Jeg kan mærke, at vi begynder, med, at vi begynder at miste views på um, Angry Penguins. Men det var så, at vi har, vi, har, vi har, ikke råd til at købe flere, um, flere serier. Er der flere spil? Oh, Lexi. Lækkert. Good, godt. Ja, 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 ja. Vi bliver bare ved med at tage den der, fordi det, det er et af de eneste spil, vi har. Så er det sgu fint. Øhm, så redigerer vi, og så udgiver vi. Den får ikke så mange views, den Gider ikke se mere Angry Penguins, det kan jeg ikke forstå. Det er ellers et mega sjovt spil. Jeg hygger mig da i hvert fald med at spille det. Nå. Ej, vi har stadig tre. Come on. Helt ærligt. det. Der, sidste. Er ja, det sidste video, vi kan optage? Det kan være, at folk ikke er særlig aktive i dag. Det er helt klart det. Hov. Men hvordan, kan jeg ikke rulle ned her? For jeg faktisk kan se min andre video. Nope, det kan jeg ikke. Øh. Når hver gang man sover, så det være, at den for flere, ens video får flere views, eller hvad? 10 ud af 10. 10 Who watching this in 2037? Stop ruining YouTube Fuck ham Nej, det kan vi ikke Så skal vi sove Men jeg tror også, det var det for den her episode Vi nåede ikke helt at få den der øhm, ting der Den der øhm, Den der har haløse der hvad hedder den? Den der... Øhm, den der... De der flere serier der. Men det gør vi næste gang. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med den her video. Og hvis I vil se mere Tube Tycoon, så må I meget gerne give den her video et like. Og øhm, der vil selvfølgelig være link i beskrivelsen, så I kan downloade øh, Tube Tycoon og selv spille det, eller optage det, eller hvad I nu vil. Og så vil jeg sige mange tak for at se med den her video, og så ses vi i næste video. Hej.